Og nu er det besvarelse af oversendte spørgsmål til minister, altså spørgetid. Og jeg skal lige sikre mig, Malene Ambo Rasmussen så jeg lige før. Er Malene Ambo Rasmussen til stede? Ja, Malene Ambo Rasmussen er. Det er et spørgsmål til justitsministeren af fru Malene Ambo Rasmussen. Værsgo for oplæsning af spørgsmålet. Tak for det, formand. Jeg havde hørt, at formanden annoncerede en pause, så jeg troede, at den var lidt længere, end det var tilfældet. Men godt, vi er til stede. Mener ministeren, at man som minister kan frasige sig ansvar for konsekvenserne for en beslutning, hvis man ikke har læst dokumenterne? Minister? Tak, formand. Vi ruder med teknikken her. Der er ikke en lyd i hvert fald. Kan det hjælpe med at flytte, minister? Prøv at tage den. Har du husket, at der er ikke på en rigtig plads? Er lys i den her? Ja, ja, det vil så være det bedste, fordi der er ikke nogen skiftet rundt. Det er det, der er galt. Ja. Og så giver vi lige ministeren fuld taletid. Det tror jeg, det er klog nu her, vi starter tiden forfra. Værsgo til ministeren. Tak, og tak for spørgsmålet, som jo er et interessant spørgsmål. Juridisk set, der findes to former for ministeransvar. Det politiske og det retlige. Det politiske ansvar ligger jo i sidste ende i grundlovens paragraf 15 stykke 1 om mistillidsvotum til minister. Hvad angår det retlige ansvar, så følger det af ministeransvarlighedslovens paragraf 5 stykke 1, hvoraf det fremgår, at en minister straffes, hvis han forsætligt, det kan så også være en hund, eller af grov uagtsomhed tilsidesætter de pligter, der påhviler ham efter grundloven, eller lovgivningen i øvrigt, eller efter hans stillingsbeskaffenhed. Der spørges så til, om jeg mener, at man som minister kan frasige sig ansvaret for konsekvenserne af en beslutning, hvis man ikke har læst dokumenterne. I forhold til det politiske ansvar, er svaret jo, at det bestemmer Folketinget. Sådan fungerer parlamentarismen i Danmark. I forhold til det retlige ansvar, afhænger det af en vurdering i forhold til ministeransvarlighedsloven, og i sidste ende det er jo en konkret bevisvurdering, som det efter grundlovens paragraf 16 tilkommer rigsretten at foretage. Men som nævnt forudsætter et retligt ministeransvar under alle omstændigheder, at ministeren har handlet forsætligt eller groft uagtsomt. Det er i den forbindelse blandt andet anført i den statsretlige litteratur, at der ikke i almindelighed vil kunne stille særlige krav til, at ministeren sætter spørgsmålstegn ved eller opsøger nærmere faktuelle oplysninger og eller juridisk viden. Der vil navnlig ikke kunne stilles sådan en krav i tilfælde, hvor der fra embedsværkets side er givet en redegørelse, der ikke bringer problemstillingerne frem i lyset. Tak for ordet. Værsgo, Malene Ambo Rasmussen. Tak, og tak til ministeren for besvarelsen. Altså, det er jo meget fint, at ministeren læser op for ministeransvarsloven. Nu spurgte jeg sådan set ministeren, for jeg godt kunne tænke mig at høre, hvad ministeren sådan helt personligt selv mener, at minister skal stå til ansvar for. Og hvis man som minister ikke har læst bilag af så relevant og alvorlig karakter, som man må sige, det her var tilfældet, så synes jeg måske, at ministeren har et problem, der er større end som så. Altså, at tage en beslutning om at lukke et helt erhverv, og så bagefter forholde sig til det, det synes jeg er stærkt, stærkt kritisabelt. Og jeg kunne godt tænke mig, i virkeligheden er mit spørgsmål meget, meget simpelt. Det behøver i virkeligheden ikke at være noget, der skal ridses op fra en eller anden lovgivning. Jeg vil bare gerne have, at ministeren helt nøgternt svarer, egentlig bare ja eller nej. Står man som minister ikke til ansvar for bilag, man har godkendt, selvom man ikke har læst dem? Minister?
Ja, det er jo det trick, der står på side 1 i den politiske grundbog. Prøv at tvinge nogen til at svare ja eller nej på et spørgsmål, som der ikke kan svares ja eller nej på. Altså, og så nemt er det jo ikke. Altså, og så bliver det ovenikøbet koblet til, at der bliver spurgt ind til et forhold, som er under undersøgelse af Granskningskommissionen, hvor jeg i hvert fald synes, at jeg som minister ikke skal blande mig i kommissionens arbejde, så længe den udfører sit arbejde. Problemet er, at spørgsmålet er formuleret, og jeg går ud fra, at det er spørgeren selv, der har gjort det, så der spørges til ansvar. Og der er simpelthen kun to former for ansvar. Der er det politiske, eller der er det retlige. Aline Abo Rasmussen, værsgo. Jo, tak. Og tak igen for besvarelsen. Altså, nu er det jo sådan, at når man kommer her i salen som spørger, så har man også forventning om, at ministeren svarer på spørgsmålet. Det skal ministeren sådan set også gøre. Og jeg giver heller ikke den der diskussion omkring, at man ikke svarer på noget i henhold til kommissionens arbejde, fordi man har holdt pressemøder og alt muligt andet. Så mit svar er egentlig bare helt simpelt. Står man ikke som minister til ansvar for bilag, man har godkendt, uagtet om man har læst dem eller ej? Det er sådan set et spørgsmål, der kan svares ja eller nej på. Minister? Det er jo det samme spørgsmål igen. Der er to former for ansvar, det politiske og det retlige. Det politiske, det må man jo vurdere fra de partier, der har lyst til at vurdere det, om der kan gøres et politisk ansvar gældende. Det sker hele tiden. Det retlige skal vurderes efter de regler, som der er, og det kan man ikke skære ned til at sige, så ser vi stort på for eksempel tilregnelse eller de øvrige betingelser, der skal være opfyldt for, at man kan ifalde ansvar. Spørgsmål, værsgo. Ministeren nævner det selv. Det her er blandt andet et politisk ansvar. Ministeren er den øverste ledende politisk ansvar i det her henseende. Derfor så er det et meget relevant spørgsmål at stille ministeren, og det kan svares meget, meget kort ja eller nej. Står man som minister ikke til ansvar for bilag, som har bilag uagtet om det har relevans og alvorlig karakter eller ej, men bilag, som man som minister godkender og sender videre i systemet, har man som minister ikke et ansvar for, at man har gennemtjekket de dokumenter på forhånd? Minister? Nu ændrede spørgsmålet jo så karakter, da der blev lagt nye præmisser ind i. Og det kræver jo en selvstændig anderledes vurdering af, hvordan svaret så skal falde. Tak. Spørgsmålet er slut. Vi fortsætter med spørgsmål til justitsministeren, men nu er det hr. Peter Skåb, Dansk Folkeparti. Værsgo for oplæsning af spørgsmålet. Jo, tak. Og det første spørgsmål lyder sådan her. Vil ministeren i lyset af, at sms'er også indgik i Instrukskommissionens, Tibetkommissionens og Skattesagskommissionens arbejde til kendegive, om det ikke er vildledende og misvisende på pressemødet den 3. november 2021, at fremstille Minkkommissionens anmodning om at modtage sms'er som noget ekstraordinært og nyt. Tak for spørgsmålet, og jeg kan starte med at berolige spørgeren med, at han ikke blev vildledt på sidste uges pressemøde. Minkkommissionen har valgt en fundamental anden tilgang til indhentning af sms'er end tidligere kommissioner. Det, kommissionen har gjort anderledes, er, at den bredt og generelt har valgt at indhente ikke-journaliserede sms'er, som kunne være relevant for undersøgelsen. Det har Justitsministeriet redegjort nærmere for i besvarelse af spørgsmål nummer 183 fra Folketingets Retsudvalg, som blev sendt til Folketinget tidligere på ugen. Det betyder ikke, at der aldrig før er indgået sms'er i tidligere kommissionsundersøgelser. SMS'er vil selvfølgelig være indgået i det omfang, de har været journaliseret. Derudover er der for eksempel blevet udleveret SMS'er efter konkrete anmodninger fra kommissioner eller fra personer, som selv har rettet henvendelse til kommissionen for at få udleveret dem. Og det ligger jo et godt stykke fra en bred og generel anmodning om at modtage SMS'er, der ikke er journaliseret. Så nej, jeg mener ikke, at det er vildledende eller misvisende at fremstille Minkkommissionens anmodning som en ny tilgang i forhold til tidligere kommissionsundersøgelser. Tak for. Altså anledningen er jo til spørgsmålet, at det pressemøde, der blev holdt den 3. november 2021 i sidste uge om Minkskandalen, havde det indhold, som jeg er inde på her, at der i forbindelse med de mange spørgsmål, der blev stillet på pressemødet, kom frem, at både justitsministeren og statsministeren, og statsministeren gentog det jo også i går, var tale om, at de her forskellige kommissioner aldrig nogensinde før havde indhentet sms'er. Sådan stod det i hvert fald klart for den undrende befolkning. Og jeg tror, hvis herre og fru Jensen, der sad og fulgte det pressemøde, var blevet spurgt om det, justitsministeren siger her i dag, om det var det, der blev udtryk for på pressemødet, så tror jeg i hvert fald, at herre fru Jensen havde sagt, nej, det var det ikke. Det, der blev udtryk for der på
på pressemødet, det var, at sms'er, det var helt nyt, at Mink-kommissionen havde bedt om sms'er. Men når sagen så er, at det faktisk indgik både i Instrukskommissionen, Tibet-kommissionen og Skattesagskommissionens arbejde med sms'er, journaliserede sms'er, jamen så er det jo dog lidt mærkeligt, at man lader det fremstå sådan, at det ikke var tilfældet. Og igen gjorde det i går i forbindelse med, at Folketinget behandlede den her sag. Så siger ministeren i øvrigt på pressemødet videre, ud over det her forhold, at Mink-kommissionen bredt havde udbedt sig at modtage sms'er, det sagde ministeren også lige før, men det er jo faktisk aftalt med Mink-kommissionen, at det er op til medarbejderne selv nu at gennemgå deres telefoner i det omfang, det overhovedet kan fremskaffes, med henblik på at finde relevante sms'er. Så jeg undrer mig egentlig over det, justitsministeren siger i dag, fordi der siger man, at det er et bredt ønske, men man har jo aftalt med Mink-kommissionen, at det ikke er et bredt ønske, men at det er specifikt i forhold til nogle enkle sms'er, som man gerne vil have fat på, nemlig de sms'er, som medarbejderen selv tilvejebringer og siger, den her bør Mink-kommissionen se. Så altså, der er noget selvmodsigende, og der er for borgeren tale om, at man misvisende fortæller, hvad der er op og ned i den her sag. Minister, værsgo. Nej, det er der ikke. Og det, som der ligger i, at det er bredt og generelt, er, at man spørger ud til en bredere kreds af personer. Det er så rigtigt, at fordi man gør det på den måde, så må man konstatere, der vil være tale om utrolig meget materiale. Og så spørger man kommissionen i en længere dialog, hvordan skal det foregå, og ender på den model, som kommissionen også ser god for, nemlig at dem, som har sms'erne, gennemgår dem, sender dem, der er relevant til kommissionen. Hvis kommissionen ikke er tryg ved det, så kan den kontrollere alle sms'erne, men det er sådan set aftalt i overensstemmelse med kommissionen. Værsgo. Og når jeg så siger, at det er misvisende og vildledende, det som vores to gode ministre her, statsministeren og justitsministeren, siger på pressemødet, så er det fordi, at man giver udtryk for, at det er helt anderledes med den her kommission. Det er helt anderledes, nemlig fordi her interesserer man sig for sms'er, de er de andre kommissioner ikke gjort. Jeg vil bare lige igen så spørge ministeren, vil ministeren ikke erkende, at der indgik sms'er i tidligere kommissioners arbejde, og vil ministeren ikke erkende, og tilkendegive her, at når der er aftalt en ordning, hvor enkelte medarbejdere skal aflevere de her sms'er, så er det jo i modstrid med det, som regeringen i øvrigt har sagt. Så får vi svar fra ministeren. Værsgo. Nej, det jeg har sagt, det er ikke, at der ikke har indgået sms'er i andre kommissioner. Jeg har sagt, det er, at der er den her brede og generelle tilgang om at indhente det fulde spektrum af sms'er, eller sms'er fra mange medarbejdere i forhold til, hvordan det tidligere har været. Det er selvfølgelig også derfor, man har været nødt til at finde ud af, hvordan skal proceduren for det her så være? Ja, så vil jeg godt spørge, altså, kan vi så få et svar på, hvordan det overhovedet giver mening, at man beder nogle medarbejdere om at udlevere nogle sms'er, som de allerede i dag har vurderet ikke skulle journaliseres, altså ikke var relevante for beslutningstagningen omkring de her ting. Jeg må indrømme, det er på mig fuldstændig grotesk at sammenstille det på den måde, fordi medarbejdere, der allerede har vurderet, den her sms, den skal ikke videre. De skal nu sættes til at vurdere, om den her sms nu skal videre. Kan ministeren ikke godt se, at der er et eller andet skævt her? Det er vel også en af grundene til, at det kom lidt overraskende, at kommissionen på denne her måde bredt og generelt bedte om at få alle sms'er, eller for sms'er fra så bred en kreds af medarbejdere, eller relevante sms'er fra så bred en kreds af medarbejdere. Spørgsmålet er slut, men vi fortsætter med både minister og spørger, så lad os prøve at gå for oplæsning af næste spørgsmål. Ja, det næste spørgsmål lyder sådan her. Vil ministeren tilkendegive, om det efter ministerens opfattelse er hensigtsmæssigt, at man i Justitsministeriet og Statsministeriet fortsætter eller påbegynder en praksis med automatisk sletning af nøglepersoners sms'er efter nedsættelsen af den uvildige udredningsgruppe som om håndtering af covid-19 i Danmark? Minister. Tak for spørgsmålet. Statsministeren afviste på et pressemøde sidste uge, det der også blev nævnt i spørgsmålet før, at opsætningen af telefonerne til automatisk at slette beskeder efter 30 dage har været begrundet i Mink-kommissionen eller sagen om aflivning af mink i det hele taget. Statsministeriet og Justitsministeriet har besvaret nogle skriftlige spørgsmål, der bekræfter billedet af opsætningen af telefonerne, intet har at gøre med Mink-kommissionens undersøgelse eller nogen anden undersøgelse for den sags skyld. På pressemødet oplyste statsministeren også, at det var statsministeriets formodning, at indstillingen på statsministerens telefon var sket i sommeren 2020. Og så har spørgeren fået den tanke,
at opsætningen af telefonen har haft noget at gøre med nedsættelse af den uvildige udredning under ledelse af Jørgen Grønnegård Christensen, som undersøgte orientering af covid-19 i foråret 2020, og således fortsætter konspirationen altså. Hvis man nu forestillede sig, at der ikke manglede nogen sms'er, ville konspirationen så gå på, om man havde fået noget at vide mundtligt? Man kan jo få den tanke, at det for spørgeren og hans meningsfæller primært handler om at holde liv i en politisk mistænkeliggørelse af regeringen. En mistænkeliggørelse, som vel at mærke ikke holder for virkeligheden. For er der noget, der peger på, at opsætningen af de pågældende kommissioner har haft noget, eller telefoner har haft noget med Grønnegårds undersøgelser at gøre? Nej, det er der ikke. Jørgen Grønnegård Christensen har vist endda været i medierne og siger, at sms-beskeder ikke indgik i undersøgelsen, og at det var en beslutning, som udredningsgruppen traf. Tak for ordet. Værsgo. Tak for ordet. Altså, anledningen er jo, at man har det her pressemøde, hvor der bliver stillet en række spørgsmål omkring minkskandalen, og der siger man fra statsministerens side, at hun senest i sommeren 2020 blev rådgivet af sin departementschef til at slette sms'er automatisk efter 30 dage. Det var den tidsfæstle, vi kunne få i gang. Så oplyste statsministeren også, at statsministeriet formodede, at man på det tidspunkt iværksatte den automatiske sletning af sms'er. Interessant er det jo, at man nøjagtigt i månederne omkring det tidspunkt nedsatte en uvildig udredningsgruppe om håndteringen af covid-19 i Danmark. I øvrigt en gruppe, som, altså min oplevelse var, at Socialdemokraterne var meget imod og opførte sig nærmest som uregerlige børn, når vi skulle tage stilling til det her, indtil der så viste sig et flertal sammen med de radikale, der gik ind for det, og så måtte man slutte sig til, da det kom til stykket. Også derfor, kan man sige, så forekommer det måske en smule interessant for os, der har fulgt det her tæt, at den her tidsfastsættelse af, hvornår man begynder at slette sms'er til synlæderne i statsministeriet for fire ledende medarbejdere, inklusive statsministeren, jamen det er omkring det tidspunkt her. Altså med undtagelse af departementschefen, som siger, at hun gik ind i jobbet med en sletningsmekanisme, der hedder 30 dage. Så på den baggrund synes jeg, det er relevant at spørge ministeren igen, hvorfor man fortsatte eller påbegyndte, afhængig af tidspunktet, det kan vi ikke sådan helt præcis få at vide, fortsatte en praksis med automatisk sletning efter nedsættelsen af udredningsgruppen. Minister? Og ministeren egentlig finder det hensigtsmæssigt, at man gør det fortsat efter nedsættelsen af udredningsgruppen. Minister, værsgo. Jamen, i virkeligheden er det jo lidt, altså jeg kan godt forstå det her med, at man skal jagte regeringen og statsministeren osv., men i virkeligheden så kunne jeg have lyst til at spørge tilbage, om hr. Peter Skov virkelig tror, at embedsfolk vil sætte sms-slætning for at slette ting, som kunne være relevant i en sag for at undersøge sagen. Altså det er jo en helt uhyrlig mistillid til vores embedsstand. Navnlig fordi den ingen som helst forbindelse har til nogle faktiske omstændigheder. Peter Skov, værsgo. Ja, altså, når man får den tanke, og det finder vi ud af, om hvad der er op og ned i, når man forhåbentlig får gendannet de her sms'er, når man får den tanke, så er det jo fordi, det er helt særligt, at fire ministre, eller fire medarbejdere, inklusive statsministeren, har den her mekanisme, men der er ikke rigtig andre ministre, der kender til en meget sikkerhedsmæssig forsvarlig sletning af sms'er. Kan justitsminister ikke også se, det er da mistænkeligt, at der er fire ledende medarbejdere, som sidder med fingrene dybt nede i den her sag, som sletter, og ingen andre minister gør det. Minister, værsgo. Jeg synes faktisk, at når det forløb, der er beskrevet, som det er, også at statsministeren er beskrevet, så er vi faktisk et sted, hvor man kan sige, at den teori om, at der skulle være sådan en sammenhæng med Mink-kommissionen eller Grønnegårdskommissionen, den kan vi godt lægge til side, for det holder simpelthen ikke. Og så synes jeg igen, at man skal virkelig passe på med, en ting er den diskussion, vi kan have politisk osv., men jeg synes, man skal passe på med at vise så lidt tillid til vores embedsværk og tro, at vores embedsværk måtte, som jo ikke har mulighed for at forsvare sig på samme måde, måtte foretage sådan nogle skridt.
Sidste spørgsmål, værsgo. Ja, to spørgsmål. Det ene er, hvad er justitsministerens kommentar til, at Jørgen Grønnegård Christensen, der stod for den her udlandsgruppe, siger, at hvis han havde kendt til de forhold, han kender i dag, så ville han gerne have ladet sms'er indgå i den her udredningsgruppe. Ergo burde sms'er selvfølgelig have indgået fra start af. Det andet spørgsmål går på, om ministeren vil oplyse, hvorfor sikkerhedshensynene om automatisk sletning af sms'er åbenbart ikke længere er gældende, siden at statsministeren i går meddelte, at nu vil man ikke længere slette sms'er efter 30 dage. Minister? Ja, jeg tror, der skal man nok lige holde tungen lige i munden, hvad det er, Jørgen Grønnegård Christensen har sagt, fordi at, som jeg forstår det, så har han været i medierne at sige, at sms-beskeder ikke indgik i undersøgelsen, og det var en beslutning, som udredningsgruppen traf. Så det var et bevidst valg at sige, at den kilde behøver vi ikke at betjene os af. Tak for det. Spørgsmålet er slut. Tak til hr. Peter Skov og tak til justitsministeren. Vi går videre. Nu er det spørgsmål til social- og ældreministeren af fru Malene Ambo-Rasmussen, Venstre. Værsgo for oplæsning af spørgsmålet. Tak for det, formand. Hvilke nye tanker eller opfattelser har høringen den 28. oktober 2021 om familieretssystemet givet anledning til for ministeren? Ved høringen, men jeg har fået de forskellige oplæg og debatten refereret. Formålet med høringen var, og jeg citerer, at belyse problemerne i det familieretlige system, så politikerne får et kvalificeret indblik i, hvordan systemet fungerer, samt viden om de retssikkerhedsmæssige konsekvenser, det kan have for en forælder, når denne mister kontakten til sine børn. Jeg er helt enig i, at det er godt, at vi som politikere får et kvalificeret indblik i, hvordan den familieretlige reform fungerer i praksis. Derfor inviterede jeg også udvalget på et besøg i Familieretshuset i september, hvor nogle af de medarbejdere, der behandler sagerne, fortalte, hvordan der helt konkret arbejdes, blandt andet med de meget konfliktfyldte sager, som fylder mest i debatten. Og jeg har i forlængelse af flere samråd sendt udvalget forskellige materiale om reformen og om, hvordan systemet imødegår samarbejdschikane. Endelig har jeg meldt ud, at vi tager et statusmøde om Familieretshuset først i det nye år, hvor vi ud over status for afvikling af sagspukkel og ventetider, også kan drøfte andre emner, som optager jer. Det er jo ofte set, at der i kølvandet på en stor reform som denne kan være behov for at justere og tilpasse visse ting. Derfor lytter jeg gerne og tager imod forslag og input. Men jeg kan forstå, at der under høringen også blev fremlagt forslag om mere grundlæggende ændringer af systemet. For eksempel ændring i opgavevaretagelsen mellem familieretshuset og familieretterne, og spørgsmålet om skyld for konflikter også blev bragt op igen. Jeg har ved flere samråd og ved behandling af et beslutningsforslag givet udtryk for min holdning til netop de spørgsmål, og min holdning har ikke ændret sig. Jeg mener fortsat, at større ændringer af reformen bør afvente den evaluering af systemet, som det med aftalen om det nye system er besluttet og igangsat. Og så holder jeg fast i, at vi altid vil stå på barnets side i de meget konfliktfyldte skilsmisser. Jeg ser frem til vores statusmøde først i det nye år og til i det rum at vende reformen med jer. Line Ambo-Rasmussen, værsgo. Tak for det, og tak til ministeren for besvarelsen. Og i Venstre er vi helt enige. Selvfølgelig skal man altid være på barnets side, også i de her sager. Nu nævnte ministeren selv det med retssikkerhedskonsekvenserne. Og vores høring startede sådan set med en personlig beretning for en far. Nu var det en enkelt. Det var sådan set på grund af tidspres, for vi har fået talrige, og det tænker jeg, at det har ministeren helt sikkert også gjort, talrige eksempler fra både mor og far, som sidder fast i det her system med store konsekvenser for deres familieliv, for deres hverdag, for deres arbejdsliv, og også store retssikkerhedsmæssige konsekvenser. Nu har ministeren, og det er også derfor, jeg har kaldt ministeren ind i dag, fordi jeg kan ikke finde noget fra ministeren på Familieretshuset. Ministeren har simpelthen ikke udtalt sig siden den 19. august, og derfor så tænker jeg, det var en kærkommen lejlighed forledende den her høring til at høre, hvad der er nyt. Og derfor har jeg også et par konkrete spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at spørge. Og jeg lytter også til, at ministeren kan være åben over for, at vi får justeret den her reform, fordi det er netop en stor og meget livsomgribende reform for både børn og forældre i det her system. Men situationen er jo rigtig, rigtig alvorlig, fordi vi netop ser nogle af de her sager med de her frygtelige, frygtelige forløb. Og det gælder både ved far og ved mor, men det går jo i sidste ende ud over barnet. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre, hvad ministerens take så er på i forhold til den diskussion, vi var inde over rigtig mange gange i forbindelse med høringen, som jeg formoder, at ministeren er fuldt bevidst om. Netop den her diskussion omkring et overvåget samvær. Vi har tidligere diskuteret det, også i samrådsregi,
Og spørgsmålet er, burde der ikke altid være en eller anden form for overvåget eller kontaktbevarende samvær i de her sager, netop fordi, at vi kan se, at på den lange bane risikerer barnet altså at miste kontakten til den ene forælder? Minister? Tak for det. Jamen, man vil på intet tidspunkt have hørt mig negligere alvoren af de lange ventetider. Og det er jo en konsekvens af, at vi fik et nyt skilsmissesystem, som blev forhandlet under den tidligere regering og trådte i kraft kort før valget, som viste sig at være meget underfinansieret. Og derfor blev det født med lange ventetider, og derfor har vi jo også afsat endda meget store midler på en anden følgende finanslov for at nedbringe de ventetider. Og det ser heldigvis ud til, at det forløber helt efter planen. Så her har vi taget ansvar. Og der er jo, det har vi også drøftet tidligere i dag, mulighed for at fastsætte samvær. Helene Amor Rasmussen, værsgo. Ja, så kan jeg måske i virkeligheden ende med at gentage spørgsmålet. Men i forhold til med underfinansiering, så vil jeg bare sige, at der har man jo netop afsat de ekstra midler. Altså, vi er oppe at bruge over, at det er 500 millioner i et af overslagsårene på familieretshuset. Så jeg synes måske også, at vi skal passe på med ikke at snakke om, at det er et system, der er underfinansieret. Så skal vi måske i virkeligheden også kigge på, hvad er det, vi skal justere i reformen. Fordi der er i hvert fald mange andre områder, blandt andet handicapområdet, hvor vi ikke bare kan sidde og sige, at vi bare tilfører mere og mere per automatik. Jeg kunne stadig godt lide tænke mig et klart og konkret svar fra ministeren i forhold til det med overvåget eller kontaktbevarende samvær, om det er noget, vi skal arbejde videre i, og det burde der være som udgangspunkt. Minister, værsgo. Ja, det er jo regeringen og finanslovspartierne, der har afsat de her midler, så det med vi, det er i hvert fald noget, hvor hvis de var til stede, jeg skulle takke finanslovspartierne for at have fundet den finansiering. Jamen, efter loven kan der allerede træffes afgørelse, midlertidig afgørelse om samvær, mens sagen behandles. Kontaktbevarende samvær var jo noget, man indførte med chikanepakken, jeg mener det jo tilbage i 2015. Det fastsættes ikke, hvis det ikke vurderes at være til det bedste for barnet. Så hvis det, Venstres ordfører spørger mig om, er, om jeg mener, vi skal gøre op med det, så det altid skal fastsættes, så må jeg sige, nej, jeg mener, det er rigtigt, at vi holder fast i, at det skal være det bedste for barnet. Sidste spørgsmål, værsgo. Ja. Altså, i forhold til det her midlertidige afgørelse, det er jo rigtig fint, at det står skrevet ned. Problemet er bare, at ude i den virkelige verden, så har man bare forældre, der vender tilbage og fortæller, at de for nogens vedkommende, fuldstændig hjerteskærende, mister kontakten til et eller flere børn resten af livet. Det er godt nok en meget voldsom konsekvens af, at man ikke har et par automatik form for kontaktbevarende eller overvåget samvær, så længe beskyldningerne for de her forældre, de flyver gennem luften. Minister? Jeg har også ved flere lejligheder i samrådet spurgt Venstre, hvad er det så egentlig Venstre foreslår? I dag har vi et princip, der hedder, at det kan fastsættes, medmindre at det ikke vil være det bedste for barnet. Vi skærmer barnet. Det er forfærdeligt at være barn i de her meget konfliktfyldte skilsmisser. Det er også forfærdeligt for de voksne. Men det er meget forfærdeligt for et barn, som er uden skyld i det. Og derfor er det et afgørende princip, at vi skal skærme barnet. Og hvis det ikke er det, Venstre vil gå op med, så forstår jeg faktisk stadig ikke, hvad det er, Venstre sigter efter. Fordi en automatik, altså i dag skal man søge. Er det bare en automatik, man vil have, eller vil man også have, at vi skal fjerne det her værn, hvor vi skærmer børnene? Spørgsmålet er slut. Tak til fru Marlene Ambo-Rasmussen og til ministeren. Og vi går videre. Nu er det til spørgsmål til forsvarsministeren, og det er Christoffer Aagaard Melson, Venstre, som stiller spørgsmålet. Værsgo for oplæsning af spørgsmålet. Tak for det. Mener ministeren, at det er en fornuftig disponering af forsvarets midler, og at det bidrager positivt til udviklingen af Danmarks forsvarsmæssige kapaciteter herunder NATO's, Danmarks forpligtelser over for NATO, når forsvaret bruger de midler, der i forsvarsaftalen fra 2018 til 2023 blev afsat til at give forsvaret et substantielt løft til f.eks. forbedring af kloakering? Jævnfør Weekendsavisens artikel Afløb for pengene, bragt den 11. maj 2021. Og hvordan mener ministeren, at denne økonomiske disponering harmonerer med, at man i frømandskorpset er nødsat til at sløjfe næste års optag af nye frømandselever af økonomiske årsager, til trods for, at det indgår i selv samme forsvarsaftale, at antallet af specialoperationsstyrker skal øges med mere end 50% i forlisperioden, altså inden udgangen af 2023? Jeg ser frem til besvarelsen. Minister, værsgo. Indledningsvis vil jeg sige, at jeg synes, man skal passe meget på med at stille vedligeholdelse af bygninger op mod medarbejdere. De er hinandens forudsætninger. Forsvarskommandoen har oplyst, at det er gået godt, rigtig godt endda med styrkelsen af frømandskorpset på mandskabssiden, endda hurtigere end forudset. Med indtagelsen fra seneste hold har frømandskorpset faktisk flere frømænd, end der skal være i den operative struktur. Frømandskorpset lever således lige nu op til forligets krav om at øge antallet af operatører markant. Og så til den anden del af spørgsmålet. Ordentlige faciliteter og bygningsvedligeholdelse herunder
kloakering er en forudsætning for, at forsvaret kan fokusere på uddannelse og opbygning af forsvaret. Uforudsete udgifter til kloakering og anden kritisk bygningsvedligehold, det er sjældent noget, der bør udskydes. Tak. Værsgo til spørger. Tak til ministeren for svaret, og jeg er glad for svaret omkring frømændene, at det ser fornuftigt ud med at nå målet, så det er jeg rigtig glad for, at ministeren svarer i dag. Som ministeren måske kunne gætte, så er det her jo lidt en opfølgning på den kritik, vi også havde i foråret af ministeren, i forhold til, at man ændrer, altså bruger penge på en måde i forhold til forsvarsforliget, som ikke ligger inden for de mål, vi har i forsvarsforliget, uden at inddrage forligskredsen. Det samme kan man jo sige her om af historien om frømandskorpset, hvor at man også laver nogle omdisponeringer, som umiddelbart, sådan som vi har set det i medierne, kunne have fået betydning for målene i forsvarsforliget. Så vil jeg høre ministeren, om hun ikke kan forstå den her, det her ønske om fra os i forligskredsen om, at man bliver inddraget, når der er ting, der i hvert fald, så når vi læser det i medierne, virker som om det kan få indflydelse på opnåelsen af målene i forligskredsen eller i forsvarsforliget, i stedet for at vi skal læse om det i medierne. Minister? Jeg tror ikke, jeg vil stille spørgeren i udsigt, at alt, hvad der står i medierne, at jeg vil kommentere på det. Det vil være meget omstændigt. Og jeg ved heller ikke, hvad det er for en manglende opbygning, som spørgeren refererer til, for jeg har jo netop lige svaret, at med indtaget fra det seneste hold, så er frømandskorpset faktisk flere frømænd, end der skal være i den operative struktur. Og frømandskorpset lever op til det, som der er aftalt i forliget, nemlig at øge antallet af operatører. Men der er jo det forhold, at man ikke kan sige præcis, hvor mange der går igennem uddannelsen og består. Og det har selvfølgelig også indflydelse på, hvor mange man skal optage på de efterfølgende hold. Tak for det. Værsgo til spørgeren. Ja, tak for svaret. Så vil jeg jo spørge videre på den måde, så sige, i foråret, der omdisponerede man jo med nogle midler, vi havde sat af i forsvarsforliget til kloakker, uden at man inddrog forligskredsen i det. Vil ministeren love, at man fremadrettet vil inddrage forligskredsen, inden man tager beslutninger, besparelser og andet, som kan få indflydelse på opfyldelsen af målene i forsvarsforliget? Minister? Jeg oplever, at forsvarsforligskredsen er usandsynlig meget orienteret om, hvad der pågår. Men Forsvarsministeriets område er også en kæmpe organisation. Så hvis man skal som forligskreds ind hver eneste gang, at der er et kloakrør, der springer, eller der er en dør eller et vindue, der skal skiftes, så bliver det meget omstændigt. Jeg synes, det er fornuftigt, at der er disponeret at lave de kloakker, der ikke virker. Det synes jeg er fornuftigt, ikke mindst fordi jeg ved, det er til stor gene for medarbejderne, når det ikke virker. Og der har jeg altså tillid til cheferne på Forsvarsministeriets område. Sidste spørgsmål. Værsgo. Ja, der er jo ingen, det er jo ingen hemmelighed, at vi har problemer med at nå vores målsætninger for forsvarsforliget og de styrkemål, som NATO de beder os om. Synes ministeren ikke, hvis for eksempel der er et efterslæb for boliger, at det var, eller på renovering af kloakker, at det var bedre, at vi satte os ned og fik en snak om, hvordan vi kunne finde nogle penge til det, end at vi tager penge væk fra de kapaciteter, som NATO de beder os om at leve op til? Minister? Jeg tror, man må sige, at det er et meget optimistisk forlig, der blev indgået sidste gang, og det ved ordføreren, eller spørgeren jo også udmærket godt, at bare det at kunne få leveret en del af det materiel, som det er planlagt, der skal indkøbes, det er problematisk, fordi det ikke er hyldevarer, som man bare kan købe. Der er en produktionslinje, som man skal ind i. Så jeg tror, man må sige, at det var et meget, meget ambitiøst forlig, der blev indgået sidste gang. Det må være sådan en stor organisation, at når der er kloakker, der akut går i stykker, at så kan man reparere dem. Tak for det. Spørgsmålet er slut, og tak til hr. Christoffer Aagaard Melson. Vi fortsætter med spørgsmål til forsvarsministeren, men nu er det hr. Mark Grossmann, Venstre. Værsgo for oplæsning af spørgsmålet. Tak. En rundspørg, som DR har foretaget, viser, at 75% af landets kommuner oplever, at antallet af cyberangreb er taget til de seneste 5 år. Odense Kommune har været på forkant med dette problem og indførte tilbage i 2018 et større initiativ for cyberangreb. Finder ministeren anledning til at lade sig inspirere denne Odense cybermodel og udbrede denne? Minister, værsgo. Tak for spørgsmålet. Det er et meget relevant emne at rejse her i salen, og det vil jeg gerne takke spørgeren for.
For cybertruslen er alvorlig, og danske myndigheder, virksomheder og borgere, de angribes hver dag. Det ved jeg også, at spørgeren er meget opmærksom på. Og derfor er det vigtigt med opmærksomhed blandt alle myndigheder og borgere. Det er de enkelte myndigheder, der har ansvaret for cybersikkerhed, og derfor er der jo i høj grad grund til at rose Odense Kommune for den forebyggende indsats mod cybertruslen. Det er meget positivt, at Odense Kommune som myndighed yder en dedikeret indsats for at styrke cybersikkerheden, og det er et eksempel, som alle danske myndigheder og kommuner med fordel kan lade sig inspirere i. Tak for det. Jeg forstår, at forsvarsminister anerkender, at cyberangreb blandt kommuner er et stigende problem, og det er jeg glad for. Personligt vil jeg gå så langt som at påstå, at cyberangreb i dag nok har overhalet krudt og kugler med længder. Anerkender ministeren ligeledes, at cyberangreb fremover kan blive sværere at håndtere? Værsgo til ministeren. Der er slet ikke nogen tvivl om, at cyberangreb de er her. Det er ikke noget, der sker i fremtiden. Cyberangreb er en realitet, og som jeg sagde før, så angribes Danmark, borgere, myndigheder, virksomheder dagligt eller forsøges angrebet. Så der er i den grad grund til at være opmærksom på den her problemstilling. Det er også baggrunden for den store cyberaftale, som blev indgået lige før sommer, som jo styrker området markant. Men det her, det er jo ikke noget, som staten eller Forsvarsministeriet Center for Cybersikkerhed kan løfte alene. Det kræver, at kommunerne og melder sig på banen, at virksomheder også tager ansvar for deres egen cybersikkerhed. Og i det lys er der i den grad grund til at løse rose initiativet fra Odense Kommune. Jeg er også stor tilhænger af, at man som politiker er på forkant med sikkerhed, så at man ikke først reagerer, når overskrifterne bliver bragt. Min holdning er nemlig det også over, at ansvaret også skal flyttes ud, blandt andet til kommunerne, og jeg mener også, at de har en forpligtelse til at råbe op, når de har en god løsning. Derfor mener jeg, at man skal opfordre til, at vi kortlægger de gode eksempler. Lad os få dem frem i lyset, så andre kommuner og interesseorganisationer kan blive inspireret. Kunne ministeren overveje at skabe rum, hvor i kommunerne og organisationerne kan vidensdele erfaringer i forhold til cyberangreb, og har ministeren allerede gjort sig nogle overvejelser om det? Minister? Jamen, der er faktisk nedsat en række forskellige grupper, og som samarbejder på tværs af myndigheder. Der er også nedsat grupper, hvor det er virksomheder, som der laver råd og vejledninger og finder best practice. Så jeg synes bestemt, at det er vigtigt at holde fast i det spor og inddrage de allerbedste eksempler fra kommunerne. Og så må jeg sige, at i sidste ende handler det også om prioritering. Det handler om, at der er visionære kommunalpolitikere, visionære virksomhedsledere, som der sætter det på dagsordenen, fordi det handler også om prioritering, også af økonomiske midler. Spørger. Tilbage i 2018 tog jeg jo nemlig initiativ til et forslag i Odense Byråd, som netop skulle skærpe forebyggelsen af cyberangreb i Odense Kommune. Jeg er dog bevidst om, at problematikken om cyberangreb i forhold til kommuner breder sig over flere ministerier. Jeg har dog brug for lige at høre forsvarsministeren, om hun vil gøre sit til at løfte ansvaret, sådan at vi kan få de gode eksempler ud til andre kommuner. Minister? Jeg mener faktisk, at spørgeren skal roses for at have taget det initiativ. Det er rigtig vigtigt, at der kommunalpolitisk er fokus på det her område, og den bliver løftet i de respektive byråd landet over. Det, som Center for Cybersikkerhed, som jo er den ansvarlige myndighed, de blandt andet laver, det er ud over at monitorere de angreb, der måtte være, så også at lave vejledninger. Og det tror jeg er meget nyttigt for kommunerne, at der bliver udarbejdet best practice, gode råd, som kommunerne kan læne sig op af. Tak for det. Tak for det. Spørgsmålet er besvaret. Tak til forsvarsministeren og til hr. Mark Grossmann fra Venstre. Det næste spørgsmål er til udlændinge- og integrationsministeren, stillet af fru Pia Kærsgaard fra Dansk Folkeparti. Og værsgo og læs spørgsmålet op. Tak for det. Hvad er ministerens holdning til, at diverse kommuner, blandt andet Lollands Kommune, arrangerer særlige valgarrangementer, valgbusser med gratis bustransport til valgstederne, som en særlig indsats over for indvandrere og efterkommere for at få deres stemmeprocent til kommune- og regionsvalg til at blive højere? Minister? Tak for spørgsmålet. Jeg vil til en start nævne, for god ordens skyld, at spørgsmålet om
Valgafviklingen og reglerne for valgdeltagelse hører under indenrigsministeren. Men grundlæggende anser jeg høj valgdeltagelse som en sundhedsindikator for et stærkt demokrati. Og her skal vi generelt være stolte i Danmark af en høj valgdeltagelse. Og jeg håber også, at alle vil bruge deres demokratiske ret og pligt til at stemme den 16. november til kommune- og regionsrådsvalget. Spørgsmålet her i dag indeholder i virkeligheden et mere principielt spørgsmål. Bør det overhovedet være nødvendigt at have målrettede indsatser for at hæve valgdeltagelsen alene for indvandrere og efterkommere? Og her er mit svar i hvert fald nej. Det bør ikke være nødvendigt at tolke vælgermøder eller lave særlige foranstaltninger til borgere, der for manges vedkommende har boet i Danmark i årtier. Og jeg vil ikke lægge skjul på, at jeg synes, at man altid skal tænke sig meget grundigt om, før man kobler løsningen af et grundlæggende demokratisk problem som manglende valgdeltagelse med etnicitet. Det er jeg instinktivt imod. Jeg så helst, at alle i Danmark lever op til deres borgerlige pligt, springer ud som overbeviste demokrater og kaster sig over stemmeurnerne. Men selvfølgelig kan særlige indsatser, der får flere til at deltage og forhåbentlig forstå værdien af at deltage i demokratiet, være en del af svaret på den lave valgdeltagelse. Jeg har for eksempel selv lavet den slags indsatser på tekniske skoler, fordi valgdeltagelsen herfra ikke er den højeste, men det var altså heller ikke oversat til arabisk. Værsgo, fru Pia Kærsgaard. Tak for det. Altså, det er utroligt, som denne her regering forsøger at gå på to ben. Er ministeren ikke klar over, at regeringen selv har været med til at bevilge penge til det her ved den seneste finanslov, 5 millioner kroner? Med åbne øjne er gået ind i det her, og nu står ministeren og siger, ej, jeg synes måske ikke, det er alle tiders idé. Altså, vi vil gerne have alle til at stemme. Denne her idé er måske ikke så god. Men ministeren har selv været med til at bevilge penge til det, og der var overhovedet ikke noget, altså, der var ikke skjul på, hvad det skulle bruges til. Det skulle bruges til valgbusser. 25 kommuner bruger valgbusser. Eksperter på de her områder siger rent ud, og det synes jeg godt nok er rent tale, at det er med til at skævride debatten. Fuldstændig, og selvfølgelig skal folk gå hen og stemme. Selvfølgelig skal de det. Vi er alle interesseret i folkestyret, i den demokratiske dannelse, men det er da ikke noget, man skal læfle for i forhold til indvandrere, være barnepige. Det er da noget, man skal finde ud af. Det er også efterkommere, selv man efter mange år, man har boet i Danmark, kan man ikke finde ud af det, så skal man have hjælp. Men bare lige høre, er ministeren slet ikke klar over, at regeringen med ministeren er i regering, selv har været med til at bevilge 5 millioner kroner til det her? Minister? Jo, det er godt klar over. Det er en del af aftalen i forbindelse med finanslov 2021, der er afsat 5 millioner kroner til valgbusser. Formålet med puljen er at understøtte brugen af valgbusser i forbindelse med kommunal- og regionsrådsvalget her 2021. Det er jo for eksempel for at sige, at folk, der bor langt væk fra et valgsted, skal have bedre mulighed for at komme hen til et valgsted. Kun for eksempel, det er jo også for at hæve valgdeltagelsen blandt nogle af de grupper, hvor vi ved, at valgdeltagelsen er lav. Det er også derfor, jeg siger i min tale, jeg synes, det er ærgerligt, at vi er et sted, hvor der er nogen, der mener, at det er nødvendigt at benytte sig af den her slags tiltag, henvendt over for folk, som er dårligt integreret i det danske samfund. Tak. Jamen, altså, jeg skal bare vide, at det er noget, som regeringen vil trække tilbage. Altså, der kommer et kommunevalg igen om 5 år, og man kunne jo med det samme sige, det gør vi ikke mere. Slut med det, fordi det er lidt det, jeg hører ministeren sige. Men altså, det er jo dobbeltmoral, så det klodser. Og det man også gør i Lollands Kommune, det er ikke alene en valgbus. Man holder vælgermøder alene med folk med anden etnisk oprindelse. Man oversætter til arabisk, hvad det er, der skal siges og bliver sagt på de her vælgermøder. Man laver brochurer på fremmedsprog, altså på arabisk og andre fremmedsprog. Altså, og det er for folk, der har boet her i en længere årrække. Det skal nok også være en del danske statsborgere imellem, selvom man ikke nødvendigvis behøver at være dansk statsborger for at stemme til lokale valg. Minister? Vi står fuldstændig på mål for den finanslovsaftale, der er indgået. Jeg forsøger i min tale at forklare, hvad jeg synes om, at der er et problem med lav valgdeltagelse blandt nogle grupper i Danmark på grund af dårlig integration. Det synes jeg er et problem, og jeg synes, at det er ærgerligt, at vi er i en situation, hvor at der er nogen, der mener, at det er nødvendigt. Jeg har ikke noget imod, at der bliver lavet kampagner for at hæve valgdeltagelsen. Det kan være for pensionister, det kan være for unge, det kan være for socialt marginaliserede grupper. Det kan også være i bestemte boligområder, hvor at, der også bor mange indvandrere. Det, som jeg synes, der er problematisk, det er, hvis man synes, at det er nødvendigt
for at forhæve valgdeltagelsen, at man for eksempel siger, nu laver vi en kampagne, ja, tak. Der... Undskyld. Tak. Spørgen. Jamen, det er det, der sker. Og det er det, jeg spørger om. Det er nøjagtigt, det der sker. Og det er altså problematisk i forhold til, at ministeren og regeringen selv har bevilget, at sådan skulle det være. Og må jeg sige med det samme, jeg er meget interesseret i, at alle går ind og stemmer. Jeg elsker folkestyret. Jeg synes, det er vidunderligt, at vi har mulighed for i Danmark, at alle kan gå hen og stemme. Det synes jeg, alle skal gøre, uanset hvor man stemmer. Det er jo bare ikke det, der sker. Desværre er der jo masser af efterkommere, der har boet her. Faktisk er det stede. Den lave valgdeltagelse er stede i forhold til efterkommere. Det synes jeg er uhyre problematisk. Men det der med at køre rundt i en valgbus med at gøre alt på et fremmedsprog, det er jo helt, helt hen i vejret. Og det bliver så. Jeg nødt til at spørge ministeren om endnu en gang. Er det noget, man vil trække tilbage? Er det noget, man vil gentage? Er man, og må jeg godt sige, med hensyn til folkepensionister eller folk, der er dårligt så gående, er så har det altid været sådan i Danmark, at dem hjælper man. Det er en helt anden problematik. Så er det ministeren til svar. Altså, det er klart, hvis spørgeren ønsker en nærmere redegørelse for lige præcis den pulje, der blev afsat i forbindelse med finanslov 21, så må jeg henvise til Indenrigsministeriet, som kan komme lidt mere ned i detaljerne af det. Jeg prøver at fortælle generelt, hvad jeg synes, nemlig at jeg synes ikke, at det skal være sådan, at det er nødvendigt at oversætte noget som helst for mennesker, der for mange vedkommende har været i landet i årtier. Og jeg anerkender, at det kan være en opgave for en kommune at hæve valgdeltagelsen. Det synes jeg er alt ære værd. Det er bare meget vigtigt, at det ikke gøres for at påvirke valgresultatet andet end den 1%, der handler om valgdeltagelse. Tak for det. Tak til fru Pia Kærsgaard. Og tak til udlændinge- og integrationsministeren, men vi fortsætter med selv samme person nu i egenskab af beskæftigelsesminister. Og det er hr. Bent Bøgsted fra Dansk Folkeparti, der skal stille det næste spørgsmål. Og værsgo at læse det op. Tak for det, formand. Ja, jeg vil spørge, har ministeren en holdning til, om der er nok kontrol i danske lufthavne til at afdække socialt bedrageri med danske sociale ydelser ved udlandsophold, eksempelvis i mellemøstlige lande? Tak for spørgsmålet. Jeg vil godt starte med at slå fast, at det er selvfølgelig helt og aldeles uacceptabelt, når nogen snyder med deres sociale ydelse. Fordi det er underminerende for sammenhængskraften i vores samfund. Og desværre så bekræfter resultaterne af lufthavnstilsynet, at der er behov for den her kontrol. Samtidig er det vigtigt at holde fast i, at det er kommunernes og det er A-kassernes opgave at føre kontrol med, at borgere står til rådighed for arbejdsmarkedet og overholder reglerne. Lufthavnstilsynet er en supplerende kontrol. Lufthavnstilsynet er bredt til stede i de danske lufthavne, og med sanktionsaftalen fra 2018 indførte vi skærpede sanktioner over for de borgere, som ikke overholder reglerne for at modtage sociale ydelser i forbindelse med udlandsophold. Man kan selvfølgelig altid diskutere, om der skal være flere kontrolaktioner i de danske lufthavne, og det er jo i sidste ende en politisk prioritering. Jeg synes, det er vigtigt at være opmærksom på, at lufthavnskontrollen også har en forebyggende effekt, som afskrækker borgere fra at rejse til udlandet med deres sociale ydelser. Den effekt forstærkes, når medierne for eksempel kommunikerer om resultaterne af lufthavnskontrollen. Og det kan måske i virkeligheden have en større virkning, end man kan opnå ved at forøge antallet af gennemførte kontrolaktioner. Regeringen har i forslaget til finansloven for 2022, den som skal forhandles her op mod jul, netop lagt op til at videreføre den forhøjede bevilling til lufthavnstilsynet, som vi blev enige om i 2018. Med den der forventer vi at kunne gennemføre 52 kontroller årligt, altså hvis ellers vores finanslovsforslag på det område kommer igennem. Og de her 52 kontroller vurderes at være et rimeligt omfang, når man tænker på, at det er en supplerende kontrol, og at der er indført skærpede sanktioner for borgere, der ikke respekterer reglerne for udlandsophold. Spørger. Ja, tak for det. Nu er den her kontrol, lufthavnskontrol, det var jo noget, vi i Dansk Folkeparti fik gennemført i sin tid, da den startede, og den er også blevet udvidet efterfølgende. Og det har jo vist sig, at der er rigtig mange, der egentlig tager afsted uden at oplyse til jobcenter, til A-kasserne, at de tager på ferie, selvom de ikke, når de ikke må. Der er også mange, der har taget på ferie længere tid, end man reelt normalt holder ferie. Og det er jo især til mellemøstlige lande. Og det er jo så ikke så godt igen, fordi det, så svindler man jo med skatteborgernes penge, som man får udbetalt enten i kontanthjælp eller dagpenge eller anden ydelse, eller hvad man får. Og i den forbindelse, så bare sige, at den kontrol, der har været i lufthavnen, den har selvfølgelig været bremse
af coronasmitten. Det er vi jo fuld forståelse for, det er vi godt klar over. Men nu er så blevet lukket op igen, og vi kan se på de tal, de aktuelle tal, at tredje kvartal, der var 228, der blev indberettet, og i fjerde kvartal, det er jo kun til den 25. oktober, der er 97, og det er et tegn på, at det er stigende. Men selvfølgelig har vi noget problem, fordi af de papirer, der fremgår, er det jo også, at det kun er i Københavns Lufthavn indtil videre på grund af corona. Man kunne ikke holde afstand og den slags i de andre lufthavne. Men forventer ministeren, at det så kun er i Københavns Lufthavn, man kører resten af året? Nu begynder man så med coronapas igen og den slags. Jeg tror ikke, der kommer restriktioner på flyrejser, men forventer ministeren så, at det kun er i København, eller vil ministeren også mene, at det bliver udvidet til Billund og Aalborg Lufthavn, den kontrol, der sker her, eller hvordan ser det ud? Minister? Lufthavnskontrollen vil snarest muligt blive udvidet til mindre lufthavn i Danmark. Og jeg vil da godt sige, selvom Socialdemokratiet og Dansk Folkeparti ikke er enige om alt, så var det en god idé, Dansk Folkeparti fik i 2018. Det er en god aftale. Det er også en del af aftalen, at hvis man har været væk i mere end 14 dage og fået og hævet sociale ydelser, og hvis tilbagebetalingskravet er på minimum 30.000, så skal det politianmeldes. Og det er jo det tilbagebetalingskrav, der falder knap 10.000 over om et par år. Og det kommer nok også til at føre alt andet lige til flere politianmeldelser, og det synes jeg også er fornuftigt. Lufthavnskontrollen, som den er nu, åbnet her i sommer. Spørgsmål? Ja, og jeg kan også se, at der sker også samarbejde med 12. Tol og skat, fordi de også sagde, at de har henvist nogle af de her fange, der ikke er blevet fanget i lufthavnskontrollen, men nogen, som tol og skat har fanget ved kontrol af indrejse til Danmark. Der er jo også en del sager der, og der skal jeg så lige høre i forbindelse med samarbejde med tol og skat, kom der til at ske en udvidelse af det samarbejde, så man ser mere på, hvad tol og skat fanger også, eller hvordan ser det ud der? Minister? Det tør jeg simpelthen ikke svare på her, men det vil jeg godt love at vende tilbage med. Fordi, som spørgeren også siger, så ved vi jo, at skattemyndighederne også er til stede, særligt i Københavns Lufthavn. Og det er jo helt naturligt, at der er et myndighedssamarbejde. Men hvad svaret er på det konkrete spørgsmål, det må jeg lige love at vende tilbage på. Spørgeren? Men som jeg har forstået, så mener ministeren ikke, at der er behov for her nu at udvide kontrollen. Er det sådan, det skal forstås? At man kører videre med det, der er indtil videre, måske indtil vi er helt over corona, eller hvordan ser det ud? Minister? Ja, i vores finanslovsforslag, der foreslår vi, at den her forhøjet bevilling, som der er nu, at den videreføres. Så det kan man sige, det er jo det eksisterende niveau. Men hvis ikke der havde været det forslag i finanslovsforslaget fra regeringen, så var det faldet her fra 1. januar. Vi kunne godt tænke os at fastholde det, som er et forhøjet niveau, fordi vi synes på tallene, det viser, at der er behov for det. Tak for det. Spørgsmål er besvaret. Vi fortsætter med spørgsmål fra hr. Bent Bøgsted fra Dansk Folkeparti til beskæftigelsesministeren. Værsgo, læs op. Ja, tak formand. Har ministeren politiske idéer til en hårdere sanktionering mod dem, der tager deres sociale ydelser med sig til udlandet og får en længere periode, der overstiger en almindelig ferie på et par uger? Som det fremgik af mit tidligere svar, så finder jeg det helt aldeles uacceptabelt, når nogen snyder med deres sociale ydelse. Spørgsmålet vedrører, om der er behov for skærpet sanktioner over for dem, som tager på længerevarende ophold i udlandet, altså over 2 uger. Desværre kan man ikke på grundlag af de registreringer, der foretages i forbindelse med lufthavnstilsynet, identificere, om der taler om kortere eller længere udlandsophold. Vi har kun kendskab til, at borgerne har været i udlandet. Men netop de langvarige ophold på over 14 dage var helt centrale i den aftale, som Socialdemokratiet i 2018 indgik med den daværende borgerlige regering og Dansk Folkeparti om mere enkle og skærpede sanktioner. Her skærpede vi sanktionerne for personer, der var uberettet og mod bedre vidne har modtaget hjælp under ophold i udlandet. Dels skærpede vi de økonomiske sanktioner over for borgerne markant, dels forpligtede vi kommunerne til at politianmelde personer, hvis de opholder sig uberettet i mindst 14 dage i udlandet med deres sociale ydelser. De nye krav trådte i kraft 1. januar, og vi har derfor på grund af coronapandemien og den dæmpede rejseaktivitet kun haft en meget begrænset periode, hvor de nye regler reelt har været i kraft. Vi har altså allerede taget den store hammer i brug over for alle de snyderier. Uanset hvor skarpe sanktioner vi har, kan der alligevel være borgere, som tager chancen, og netop derfor er det vigtigt, at vi holder fast i lufthavnstilsynet. Og jeg tror også, vi skal være glade for den omtale, der er af lufthavnstilsynet. Ja.
Jamen det er altid, at når der er noget omtale, hvis det ikke er afskrækket nogen fra at tage afsted ulovligt, det er kun godt. Og det er også noget formål med det, at folk de skal være klar over, jamen man kan ikke bare tage afsted, fordi så smækker det, hvis man bliver taget i at tage afsted ulovligt og tage kontanthjælp eller dagpenge med over. Jeg skal lige høre med ministeren i den her forbindelse, fordi når man ser på det, de tal, der er kommet, så er det svært. Vi kan ikke se, om der er, hvor mange, der har været afsted i en uge, to uger eller længere tid. Om det er muligt at lave en opgørelse på, hvor lang tid de har været afsted, dem der er blevet sanktioneret. Om det kun er sådan en uge, to uger almindelig ferie, eller hvor mange, der har været afsted i længere tid. Det er også svært for at se, hvor mange der reelt er, der har været afsted på kontanthjælp, og hvor mange der har været på dagpenge. Men også er der nogen, der har været afsted på nogle andre ydelser, som de heller ikke må tage med ud. Det kunne være for eksempel den her selvforsørgelses hjemsendelsesydelse, om der er nogen, der er smuttet på ferie alligevel, selvom de er på det. Det kunne jo godt tænkes. Men kan ministeren foranledige, at der bliver lavet sådan en oversigt over, delt op på, hvilken ydelse dem, der er blevet fanget, de har været afsted på, og hvor lang tid de har været afsted. Det vil gøre formålstjeneste af hensyn til, hvordan indsatsen skal laves. Minister? Til det første vil jeg sige, at det er jeg ret overbevist om, at vi godt kan oplyse om, altså hvilken ydelse folk har været på. Til det andet, nemlig hvor lang tid de har været væk, det har vi desværre ikke oplysninger om, fordi de bliver ikke indsamlet i forbindelse med lufthavnstilsynet, så de tal, vi har set fra efteråret, der kan vi ikke oplyse, hvor lange rejser folk har været på. Spørger. Jamen, det har jeg så lidt svært ved at forstå, fordi hvor lang tid de har været væk, det er det, der afgør, hvor meget de skal betale tilbage. Hvis de uberettigt har fået en ydelse i en uge, eller to uger, eller tre uger, eller fire uger, det er det, de skal betale tilbage. Så et eller andet sted må det jo ligge, at man ved, hvor lang tid de har været afsted. Ellers så kan man jo ikke håndhæve det og give dem den sanktion, de skal have med tilbagebetaling. Fordi hvor skulle man ellers få tallene fra, hvor meget de skulle betale tilbage, hvis ikke man ved, hvor lang tid de har været afsted? Minister? Ja, det var et godt spørgsmål. Ja, men det er fordi dem, der politianmelder borgerne, er kommunerne. Og det betyder ikke nødvendigvis, at de oplysninger ligger centralt. Men jeg vil godt undersøge, hvor langt ned i materien vi kan komme, for at kunne kvalificere en diskussion af, om tilsynet skal tilrettelægges på en anden måde. Det er sådan, jeg hører spørgeren i virkeligheden. Spørgeren? Ja, okay. Jeg forstår sådan, at ved lufthavnstilsynet, så siger de bare, du har været uberettiget afsted, du bliver indberettet, og så er det kommunen, der afgør, hvad sanktionen der er. Men i den forbindelse, så må kommunen jo lægge ind med oplysende om, hvor lang tid personen har været afsted, og hvor meget man skal betale tilbage. Så hvis det kunne fremskaffes, så ville det være formålstjenestet. Minister? Ja, nu fik jeg sagt kommunen før. Jeg burde nok have sagt kommunen eller A-kassen. Men det er rigtigt, at det er ikke lufthavnstilsynet, der politianmelder folk og forfølger sagen og undersøger, om der er grundlag for at foretage en politianmeldelse. Det foretages af kommunerne og A-kassen. Det er deres opgave. Det aftalen omkring lufthavnstilsynet sikrer, er bare, at der er nogle myndigheder til stede i lufthavnen, der stikprøvevis udtager folk. Og dem, der er på selvforsørgelse og hjemrejseydelse, de omfatter præcis det samme regime som andre i kontanthjælpssystemet. Så i det omfang, de kan skilles ud, så synes jeg også, det er relevant. Tak for det. Spørgsmål er besvaret. Tak til hr. Bent Bøgsted. Og vi fortsætter med beskæftigelsesministeren, og det, denne her gang er det hr. Peder Hvelplund fra Enhedslisten, der læser spørgsmålet højt. Værsgo. Tak for det. Spørgsmålet er, vil ministeren kommentere artiklen, hvad anden forsøg på at ansætte en sygeplejerske mislykkes for DR.dk den 5. oktober 2021, der beskriver, at 3.450 stillinger i løbet af 5 måneder ikke kunne besættes med en kvalificeret sygeplejerske, og vil ministeren herunder redegøre for, hvorvidt han anerkender, at udfordringerne med rekruttering og fastholdelse har sammenhæng med sygeplejerskernes løn og arbejdsvilkår. Ministeren. Tak for spørgsmålet. Jeg vil godt starte med at understrege, at vi i regeringen fuldstændig anerkender, at 2021 har været et ekstraordinært år, hvor sundhedsvæsenet
Herunder sygeplejerskerne har haft mange, mange store opgaver og arbejdet i højt tempo i en lang periode. Sygeplejerskerne udfører, det ved vi alle, et stort og et vigtigt arbejde, og vi har brug for dem i det danske sundhedsvæsen, og vi har brug for flere på sygehusene. De seneste tal fra Styrelsen for Arbejdsmarked og Rekruttering taler også et tydeligt sprog. De viser, at næsten halvdelen af jobopslagene til sygeplejersker i regionerne fra foråret ikke er blevet besat efter 3 måneder. Og det ser vi på med stor alvor. Det er helt centralt, at fagene i plejesektoren er attraktive, så vi både sikrer, at nuværende medarbejdere bliver i faget, og at nye medarbejdere har lyst til at arbejde inden for området. Og det er den forbindelse selvfølgelig ingen hemmelighed, at løn og arbejdsvilkår generelt set har indflydelse på muligheden for at fastholde og for at rekruttere medarbejdere. I omsorgssektoren har både kommuner og regioner som arbejdsgiver også en stor og en vigtig opgave med at sikre, at der er et godt arbejdsmiljø, som både tiltrækker og fastholder medarbejdere. Vi har i regeringen forpligtet os til at dække udgifterne eller udgifter forbundet til den demografiske udvikling. Regeringen har derudover indgået en aftale med Danske Regioner om at øge antallet af sygeplejersker på sygehusene med 1.000 ved udgangen af 2021. Og særligt i forhold til spørgsmål om løn og lønstruktur, så har vi nedsat en lønstrukturkomité med deltagelse af arbejdsmarkedets parter, som skal analysere det og skabe et fundament for kommende overenskomstforhandlinger på det offentlige område. Og det er fra min stol at se ikke en enkelt løsning på udfordringerne, eller der er fra min stol at se ikke en enkelt løsning på udfordringerne med at fastholde og rekruttere medarbejdere, herunder sygeplejersker til sundhedssektoren, men der er behov for en fælles indsats fra mange sider, og vi håber, at nogle af de tiltag, I har nævnt her, kan bringe os i den rigtige retning. Tak for det. Hr. Peder Hvelplund. Ja, tak for det. Altså, jeg er fuldstændig enig i, at der er ikke nogen enkel løsning, og derfor er det, vi efterspørger, det er sådan set også bare, at man begynder at anvise nogle løsninger i det hele taget. Fordi det er jo det, der udfordringen lige nu, det er, at det er lidt svært at se, hvad det er, regeringen konkret vil gøre for at løse den her udfordring. Og det er jo rigtigt, at det særligt her i 2021 og også 2020 har det været særligt problematisk med baggrund i covid. Men det her, det er jo også et grundlæggende strukturelt problem. Det er jo ikke kun i forhold til sundhedsvæsenet. Det er jo også en problemstilling, vi ser inden for plejesektoren, inden for dagtilbudsområdet, altså inden for alle de kvindedominerede velfærdsfag, ser vi jo den her udfordring. Ministeren nævner selv tallene fra Styrelsen for Arbejdsmarked og Rekruttering, som viser, at det nu her i år har vi været op på halvdelen af stillingerne, der ikke er besat inden for 3 måneder. Hvis vi ser det i forhold til assistenterne, så er det 48% af stillingerne. Hvis vi ser det i forhold til sociohjælperne, så er det 44% af stillingerne, der ikke bliver besat. Så det er jo et generelt og et strukturelt problem. Og derfor skal jeg bare høre, hvad er det så konkret, regeringen forestiller sig, at vi skal gøre ved den her udfordring? Altså da vi tidligere, faktisk kort tid efter indgrebet i sygeplejerskonflikten, der indkaldte beskæftigelsesministeren til en trepart, fordi der var udfordringer i forhold til ansættelse inden for servicefagene. Og det var ikke kun et spørgsmål om at se på problemstillingen nu og her, men det var også på lidt længere sigt. Vil beskæftigelsesministeren være villig til at indkalde til en trepart, så vi kan få set på udfordringerne både på kort sigt og på lang sigt, når nu ministeren anerkender, at det er en vifte af løsninger, der ligger i forhold til den her problemstilling, men at det lige nu kniber lidt med at se, hvad det overhovedet er for nogle løsninger, som regeringen peger på. Ministeren? Der er generelt problemer i det danske samfund med mangel på arbejdskraft. Det er der både i den private og i den offentlige sektor. Og når der er mangel på arbejdskraft, så rammer det selvfølgelig hårdest i de sektorer, hvor udfordringerne eksisterede i forvejen. Og en af de sektorer er jo sundhedssektoren, hvor vi igennem et stykke tid har haft ansatte, der er løbet meget hurtigt. Det tror jeg alle, der har sat fødderne på et sygehus de seneste år, har bemærket. Og derfor er jeg egentlig også enig i, at dels har 2021 været et særligt år, et meget ekstraordinært år. Det har 2020 sådan set også været den danske sundhedssektor. Men det kommer jo oveni nogle lidt mere grundlæggende udfordringer, der er med at rekruttere og fastholde folk i den danske sundhedssektor. Vi kan ikke se på tallene noget positivt, nemlig at der bliver faktisk uddannet flere sygeplejersker. Men det kommer til at tage et stykke tid for at løse de strukturelle udfordringer, hvis man alene kigger på det. Så har vi det andet med at fastholde folk. Og der tror jeg selv på, at Lønstrukturkommissionen er en del af svaret. Men problemet er jo lidt, at selvom der bliver uddannet flere, så oplever vi jo, at antallet af sygeplejersker, der søger væk fra faget, er blevet fordoblet inden for de seneste 8 måneder.
De sygeplejersker, der så søger væk, de angiver selv i hvert fald 56% af dem, altså største parten af dem, som væsentligste grund, det er lønforholdene. Og derfor så er spørgsmålet jo, altså hvordan skal vi få gjort op med det her, hvis ikke man kommer til at tage initiativ til for eksempel at indkalde til en trepart, hvor man kan få afklaret, hvad er det for nogle problemstillinger, hvad er det for nogle løsninger, der skal kunne peges på. Fordi det her, det er jo ikke kun et spørgsmål om, at det er nogen, der har travlt, nogen, der løber hurtigt. Problemet er jo, at de både løber hurtigt, og at de bagefter også går hjem med følelsen af, at de ikke har leveret det, der var forventet af dem, og det, der var tilstrækkeligt. Ministeren? En trepart handler om at inddrage arbejdsmarkedsparter. En del af det meldingsforslag, som blev stemt ned, var jo den her lønstrukturkommission, som nu er blevet nedsat af regeringen med arbejdsmarkedsparter. Så jeg synes, det er en meget konkret måde, hvor man har vist, at vi fra regeringens side er interesseret i at inddrage blandt andet Dansk Sygeplejeråd i diskussionerne omkring løn. Og det indgår ikke i lønstrukturkomiteens kommissorium, at det skal være udgiftsneutralt. Det indgår heller ikke, at det skal koste noget. Men det er et forsøg på at sige, at vi vil gerne prøve at sætte os seriøst til bordet. Det er jo et arbejde, der faktisk er gået i gang nu. Hr. Per Hølblom. Men nu er det jo lidt svært at forestille sig, hvordan man skal kunne give et lønløft til de fag, hvor det helt åbenlyst er, at der er en udfordring i forhold til fastholdelse, netop med baggrund i, at det er et kvindedomineret lavt lønsfag. Det er svært at forestille sig, hvordan man skal kunne give et lønløft, hvis det skal være udgiftsneutralt. Altså, der bliver jo nødt til at være en eller anden form for tilkendegivelse fra regeringen på, at man vil putte midler ind i det. Er ministeren ikke enig i, at det er afgørende, at der kommer en klar tilkendegivelse af, at man er villig til at afsætte midler til det, der bliver nødvendigt, når lønstrukturkomiteen afleverer? Ministeren? Måske var jeg uklar. Altså, det indgår ikke i kommissoriet, at det skal være udgiftsneutralt. Det, som er det afgørende for os, er, at det bliver håndteret inden for rammerne af den danske arbejdsmarkedsmodel, også sådan, som fagbevægelsen selv har anbefalet det. Og det vil sige, uanset hvad der bliver udkommet af det her, så vil vi forsøge at håndtere det inden for rammerne af, at det skal være forhandlede lønninger, der er i Danmark. Tak for det. Det var slut på spørgsmål 10. Men det sidste spørgsmål, det er også stillet til beskæftigelsesministeren, og det er også af hr. Peter Hølblund. Så værsgo. Tak for det. Og vi fortsætter i samme spor. Vil ministeren anerkende en sammenhæng mellem sundhedspersonalets lønforhold og den krise, sundhedssystemet befinder sig i netop nu, med blandt andet lukkede sengepladser, alt for få jordmødre på vagt og tikkende sms'er til jordmødre om at tage flere vagter, forsinkede brystkræftscreeninger samt pukkelafvikling fra coronaepidemien, en strejke og senest RS-virusudbrud, og vil ministeren herunder redegøre for, om ministeren finder det ansvarligt ikke at foretage sig yderligere vedrørende sundhedspersonalets lønforhold før udgangen af 2022, når Lønstrukturkomiteen har fremlagt sin rapport? Ministeren? Igen, tak for spørgsmålet, og jeg må indledningsvis bemærke, at jeg som beskæftigelsesminister ikke kan gå ind i den efterspurgte sundhedsfaglige vurdering. Der må jeg henvise til sundhedsministeren. Og så sige, at det er jo i Danmark som bekendte arbejdsmarkedets parter, der aftaler løn og arbejdsvilkår. Og kommuner og regioner har derfor som arbejdsgiver en stor og en vigtig opgave med at sikre, at der er et godt arbejdsmiljø, som både tiltrækker og fastholder medarbejdere. Som jeg også nævnte i besvarelsen af det tidligere spørgsmål, så har regeringen allerede forpligtet sig til at dække udgifter forbundet til den demografiske udvikling, så der også fremover er midler til at ansætte sundhedspersonal. Vi har derudover indgået en ambitiøs aftale med Danske Regioner om at øge antallet af sygeplejersker på sygehusene med 1.000 ved udgangen af i år. Men samtidig så anerkender regeringen også, at der er brug for, at der kommer en fælles forståelse og et fælles fundament for de fremtidige overenskomstforhandlinger på det private, på det offentlige område. Og jeg er derfor glad for, at meldingsforslaget på sygeplejerskeområdet, som et flertal i Folketinget er ophøjet til lov, netop indeholder en anbefaling til regeringen om at nedsætte en lønstrukturkomité. Og den anbefaling har regeringen fulgt, og lønstrukturkomiteen er i gang med sit arbejde, og den forventede afrapportering skal ligge fundamentet for arbejdsmarkedets parters fremadrettede drøftelser om lønforholdene i den offentlige sektor. Og det er jo ikke en enkel opgave, som lønstrukturkomiteen har fået. Det tror jeg, alle anerkender, og jeg er glad for, at vi har fået nedsat komiteen, og medlemmerne er gået i gang med arbejdet. Og vi ser meget seriøst på den arbejde, der nu går i gang, og regeringen vil følge op på den afrapportering, som lønstrukturkomiteen kommer med. Tak for det.
Jeg kan oplyse beskæftigelsesministeren om, at jeg i sidste uge havde sundhedsministeren hernede i salen til nogenlunde enslydende spørgsmål, og sundhedsministeren henviste naturligvis til beskæftigelsesministeren i forhold til at få afdækket problemerne i forhold til lønstrukturkomiteen og lønforholdene. Men det, der bekymrer lidt, det er, at jeg tror simpelthen ikke, at hverken beskæftigelsesministeren eller regeringen er helt klar over, hvor dybt den her problemstilling stikker. Altså, hvor stor betydning det får for hele vores velfærdssamfund, for vores sundhedsvæsen. Altså, for mig at se, at det er jo en bombe under hele sundhedsvæsenet og velfærdssamfundet, at vi står med den udfordring, at vi ikke kan holde fast på det dygtige personale, som vi uddanner, fordi vi simpelthen ikke giver dem tilstrækkeligt gode arbejdsvilkår og en tilstrækkelig løn, som gør, at de bliver værdsat for den indsats, de leverer. Og når jeg så hører svaret fra regeringen er, at ja, vi dækker demografien, ja, det mangler der bare. Det betyder, at vi sørger for, at der følger midler med til de opgaver, vi bestiller. Det er jo ikke et løft. Det er jo et spørgsmål om, at vi bliver ved med at beholde status quo. Men hvad er det så, der skal give det løft? Hvad er det, der skal give de ansatte den tillid til, at vi faktisk vil løse den problemstilling, vi har sat dem i? Er det, at vi nedsætter en lønstrukturkomité, og så siger vi, at de afleverer om 12-14 måneder, og vi vil så i øvrigt ikke love, at der følger penge med? Nej, vi siger ikke, at det nødvendigvis skal være udgiftsneutral, men vi garanterer heller ikke, at den problemstilling, der er, den vil vi løse. Er svaret, at de sygeplejersker, vi i dag, og jordmødre og sosuer, som vi i dag har brug for at gå på arbejde og tager en ekstra tørn, de skal tage en ekstra tørn, men vi vil ikke betale noget for det, eller vi vil ikke betale noget ekstra for det i hvert fald. Altså, hvad er det præcis, ministeren og regeringen forestiller sig, der skulle få de ansatte, som har leveret og som har knoklet igennem coronaepidemi, til at tro på, at vi nu rent faktisk vil give dem mere end nogle appeller og nogle opfordringer og nogle honninghjerter, men at de faktisk reelt kan få en anerkendelse, og de kan få en anstændig løn for det ekstremt vigtige arbejde, de udfører. Ministeren? Man kan selvfølgelig godt sige, at det manglede der bare, at regeringen ønsker at afsætte flere penge, i og med at opgaverne stiger. Men sådan var det faktisk ikke for ganske få år siden. Der blev den offentlige sektor hvert eneste år udhulet af den økonomiske politik, der blev ført af den daværende regering. Nu har vi sammen med Enhedslisten og SF og Radikale og Alternativet ført en anden økonomisk politik igennem et par år efterhånden, og det betyder, at der bliver brugt betragtelige mængder af ressourcer og ekstra økonomi til ikke kun sundhedsvæsenet, også andre dele af den offentlige sektor. Og det kan man godt sige, det manglede der bare, men det er en enorm økonomisk prioritering, som det er rigtigt ikke er ude at virke endnu i fuld flor. Det skal det selvfølgelig, men jeg synes bare også, det er væsentligt at huske på, det er en enorm politisk prioritering fra den her sal, der faktisk betyder, at der bliver tilført ekstra økonomi. Så er det her Per Hølblom. Men jeg vil bare gerne sætte ambitionsniveauet højere end at levere bedre, end hvad tidligere borgerlige og faktisk også socialdemokratiske regeringer har leveret. Jeg har sådan set en ambition om, at vi som minimum skal kunne levere noget, der giver en konkret oplevelse ude i virkeligheden af, at det her det bliver bedre. Og der er det klart, der er bunden, det er, at vi sikrer demografien. Men hvad er det, de skal bruge det til, dem der går derude på gulvet? Dem, som løber stærkt lige nu, og som har oplevelsen af, at de både har travlt, og at de går hjem fra arbejde, med fornemmelsen af, at de heller ikke i dag slår til. Altså, hvad er det, vi skal give til dem? Hvad er det for et håb, vi skal give dem for, at jamen, det ser bedre ud til næste år og til næste år igen, når det, vi lover dem, det er, at det bliver bare ikke værre? Altså, hvad er det, regeringen vil møde op med? Hvad er ministeren? Altså, jeg tror til at starte med at sige, corona ramte det danske samfund ulige. Nogle er kommet forholdsvis let igennem de sidste par år. Nogle har betalt en enorm pris. Selvstændige, der er gået ned med deres livsværk. Folk, der har mistet deres arbejde i Københavns Lufthavn. Og folk i sundhedsvæsenet, som er gået ind og ud af corona-afsnit i et ekstremt højt tempo. Og ikke vidste, om de skulle på arbejde i næste uge. Vi er fuldstændig med på, at sundhedspersonale, sygeplejerskerne og andre tilhører nogle af de grupper, der i den grad har betalt en høj pris for de sidste par år. Det, at der bliver tilført ekstra ressourcer, det, at der bliver ansat ekstra sygeplejersker, det er selvfølgelig kun en del af løsningen. Lønstrukturkommissionen er en del af løsningen, og det, at vi kommer igennem pandemien på en måde, hvor vi ikke har sådan et pres på vores sundhedsvæsen, som vi har nu, er også en del af løsningen. Så det er Per Hølblom. Men det er jo rigtigt, at de har leveret en kæmpe stor indsats. De gjorde det faktisk også i stor udstrækning uden værnemidler, hvor vi sendte dem afsted på arbejde over for en ukendt sygdom, uden at vi kunne garantere deres sikkerhed. Men
det ændrer jo ikke på, at den situation, de står i nu, efter at have været igennem alt det her, der det, de oplever, det er, at de har fået nogle honninghjerter, de har fået nogle appeller til, at nu må man lige tage en ekstra tørn igen. Men på den anden vej, der kommer der ingenting. Der kommer ikke nogen løfter om, at det her det betyder, at der bliver bedre arbejdsvilkår, at der bliver bedre lønforhold. Det, de selv angiver, er grunden til, at de flygter væk fra faget, det fag, som de har uddannet sig til, og som de holder af, og som de har en stor veneration for, det flygter de fra, fordi vi ikke tilbyder dem ordentlige forhold. Hvad er det, regeringen der kan tilbyde i forhold til, at der rent faktisk bliver leveret, både nu og i forhold til en lønstrukturkomité? Ja, ministeren. Det synes jeg egentlig, at jeg svarede på før. Det er ikke bare honninghjerter at pumpe millioner og adder millioner ud i det danske sundhedsvæsen. Det er altså ikke bare honninghjerter. Jeg er med på, det er jeg fuldstændig med på, at der er en enorm frustration, og jeg vil også sige berettet frustration. Ikke kun blandt sygeplejersker, der har været på de afsnit, der har håndteret coronapatienter, men også meget bredere i det danske sundhedsvæsen. Min mor er social- og sundhedsassistent. Jeg er gift med en sygeplejerske. Tro mig, hver evig eneste dag hører jeg beretninger om, hvordan det danske sundhedsvæsen er skruet sammen. Vi er fuldstændig med på udfordringerne. Vi siger bare, at når man kigger ned i dansk økonomi, så er det faktisk et af de områder, som vi har besluttet de seneste år at tilføre ekstra midler. Det er ikke kommet ud af rulle nu. Det anerkender vi fuldstændig, og det har været i et par år med nogle ekstraordinære udfordringer. Men vi synes faktisk, der er truffet nogle beslutninger, som alt andet lige kommer til at bringe os et godt sted hen. Bedre end nu i hvert fald. Så fik ministeren lige lidt ekstra tid til at gøre svaret færdigt. Det er jo også slut på spørgsmål 11, og hermed er spørgetiden afsluttet. Vi siger tak til beskæftigelsesministeren, og tak til hr. Peter Velblom. Der er ikke mere at foretage i dette møde. Folketingets næste møde afholdes i morgen torsdag den 11. oktober 2021 kl. 10.00, og jeg henviser til den dagsorden, der vil fremgå af Folketingets hjemmeside. Mødet er hævet.